Hej bloggen, velkommen til. Vi er i dag mandag, den 6. april i Seoul. Klokken er 2, og vi skal til at have morgenmad. Det har taget os lidt tid at finde ud af, hvor vi skal spise, og Sara står lige og viser vores biber, så vi kan få maden. Energien er meget lav lige nu, da folk er sultne. Men jeg tænker efter maden. Men jeg skal snakke færdigt. Vi er rigtig glade. Vi elsker at være her. Vi skal bare have lige lidt mad for at fylde lidt op. Hvordan har vi Berivan? All praise to the Most High. Anybody listen better? Ja. Hej bloggen. Ja. Hvorfor spurgte du mig? Klokken den er 2:15 og vores morgen den startede rigtig tidligt. Og så har vi gået rigtig meget, fordi det sted, hvor vi skulle spise morgenmad, det var lukket. Men ærligt, altså vi har ikke engang... Hvornår har vi spist tidlig morgenmad? Sådan rigtig tidlig. Rigtig meget frokost. Vi har jo kun fået morgenmad, fordi vi producerer men det har jo bare været æg og grøntsager hurtigt. I går fik vi morgenmad klokken 16. Det var vildt. Men jeg undrer mig, det er meget ja, det er okay. Vi venter stadig på vores mad. Så du var med at traumatiseret i morges, så jeg tænkte, giv mig lige min Oliver Young-pen. Lige nu er vi på vej over til en gedecafé for at se, om det er noget, der er for os. Ej. Du kan ikke lade være. Det er et lam, det er ikke en ged. Det er faktisk det er et lam, okay. Ej, den er faktisk virkelig blød. Er den ikke? Sådan der. Vi sammen med shababsen i noget. Hvorfor kan du ikke det? Du ikke nej. Jeg spiser ikke langt. Nej, der skulle Så har jeg blevet gode venner med dem. Det mest muslimske faktisk i Seoul. Og man bare også i hele Sydkorea. Min gebet vi er ankommet. Ej, det der safransted, som folk snakker om. Nå, her er women's room. Åh nej. Thank you. Hold da. Rice is coming. Betty, er du klar til at prøve det her? Jeg er meget bange. Er du meget bange? Ja. Det er slet ikke min kaliber, det her. Nej. Hvorfor er der 4 broccolier? Der er en til hver. Bare giv mig lidt. Jo, jeg skal bare lægge det til. Ikke den her. Spurgte om, hvordan vi vidste, hvordan vi skulle tage ris. Ja. Så. Pick up the rice. Okay, can you decide the okay, do Så guys. Det er bare æg. Ja, det er det ikke. Jo, det er bare spinat. Så har vi fået en helt Korea på en gang. Ja, det er tangsuppe. Bismillah. Og så lagde hun lidt af det her. Du har ikke lagt tang i. Ja. Det var nok. Hvor meget? Du har ikke smagt. Det var nok. Du har ikke smagt. Det smager fiskegælder. Hun har fyldt den op. Kan fiskegælder. Der bliver broccoli. Der bliver broccoli. En til os hver? Ja, tak. Han engang en til hver. Ja, det ser også lækkert ud. Og det her. Men nudler alene, det ville også være. Hun skulle have fortalt os. Jeg så, der var nudler et sted. Det er herovre. Det er faktisk en god kimchi. Når vi drejer den lidt rundt. Nu tager din broccoli haps. Min ring siger, at jeg har opnået flere mål i den her uge. Det tror jeg på, du har. Hvad så? Men den er sjov. Den er sjov at spise. Jeg kan mærke, min nyttes. Hvad? Det er ikke noget for dig, det der. Du må gerne prøve det. Den er stærk. Man tager en lille bid. Nå, det er den her runde ting, alle snakker om. Jeg har kun duftet min parfume lige nu, fordi jeg har lagt det på mit hænder. Det er et æg. Spis det, det smager godt. Må jeg ikke se det? Er det et æg? Okay, der er lidt en eftersmag. Det er godt det der. Smager af nudler. Jeg ved ikke om det er glas. Hvad vil du? Den der brune derovre. No. Så godmorgen. Her på sidste dagen. Velkommen til. Jeg håber, I alle er friske. Klokken er 9:30. Velkommen til.
Godmorgen, godmorgen. Hvad vi skal have matcha? Kan du fortælle? Ja, det kommer ikke til at ske lige. Nej, det kommer ikke til at ske. Status er, ud af alle dage, vi vælger at komme og drikke matcha tidligt og have en tidlig og sådan noget, så har matcha-stedet lukket. Dagen står på, at vi i hvert fald for nu skal finde noget morgenmad. Jeg er ikke så sulten, vi har allerede fået matcha. Matcha har gjort os rigtig mæt. Ja. Men vi skal spise et eller andet, fordi de næste par timer, så er vi i gang med at få behandlinger, negl, hår og det hele, så får vi ikke mad. Så det skal lige fikses det her. Hej, Blokke. Hej. Den bedste. Den smager lidt af bulldog, men Det er dagens morgenmad, guys. Nudler direkte fra 7-Eleven. Sound. Skal du nu filme alt? kom ind i ham. De nudler er flækket. Jeg vil gerne lave fødder. Jeg ved ikke, hvordan vi endte her, men Jeg er i chok over Betty. det. Og hvor er du bare ubehageligt? hvorfor er du væk? Ja. Der. Nej, det er hyggeligt. Ja, det kilder. Vi har fået lavet vores negle. Kan I lige vise jer? Nå, det kan I. Nogle har fået lavet pedikyr, andre har fået lavet medikyr. Yes, der er fødder her, der er hænder her. Tak skal du have, bitch. Og nu er det ansigtsbehandlingstid. Glæder vi os? Yeah! Er der en, der vil fortælle, hvad vi skal? Vi skal op i Namsen-tårnet. Vi skal hike. Du se det der? Vi skal hike hele vejen. Det er kun trapper. Men der er cherry blossom, så det hjælper lidt. Så har vi i hvert fald noget flot ved siden af. Er I klar? Er du klar? Er du klar? Nej. Er du klar? Så klar. Er du klar? Nej. Den her, den skal nok gøre dig klar. Men jeg vil ikke ordne grøn. Luk øjnene. De har ikke noget imod at blive filmet herover. I Danmark så er det bare sådan, ej, Bjarne. Den her, som var ren trapper. Eller vi kunne have gået den røde linje. Er du klar? Jo, men er jo helt presset op af hinanden jo. Hvis vi kan få en vindue, så er det sjovt. Hvad? Er du bange? Ja. Er vi klar? Den løber. Bro, den er jo på en tråd, selvfølgelig vipper den. Stop. Hvordan har I det? Jeg synes faktisk, den er okay, men det er fint nok, det er hyggeligt. Mine ører er lukket. Ja, der er tryk her. Det er meget ubehageligt. Der har vi trapperne lige der, og det her er Nada, det her er Soha. Men trapperne er lige der, så tager det cirka 45 minutter, men vi valgte at tage det her, det vi kalder Deli Freak. Vanvittig udsigt. Guys, smil. Hello. Hvordan har du det? Vi kan godt tage trappen ned, hvis I vil. Er det første gang, du prøver det her? Ja, jeg plejer at tage trappen. Dine 2 gange i Sydkorea tog du aldrig herhen med den her. Du har været aldrig her. prøvet den. Ja, men du har været her. Namsan-tårnet. Det er sådan en observatory af hele Korea. Det er ligesom den der i Berlin. Hej, bloggen! Ej, lad os tage nogle billeder. Der er sådan en trail, du følger den bare sådan hele vejen ned. Jeg tager bare lidt længere. Hvis det her kommer op på Insta, så... Ej, bliv det igen. Go, de er gode. Altså- Tak. Nej, jeg er tilfreds. Hvordan skal de ellers sige Roller, noget? jeg er tilfreds. Tak. Vi går ned. Fedt. Så i stedet for at tage den der Deli Freak, så Let's går vi ned. Så do ser that. vi os Seoul herfra. Alligevel. Nej, den er lidt... Jeg har mine øjne. Så her. Det her, det er Sohas humør og gejst og alt muligt helt ferien. Er du okay? Wallah, jeg ikke kunne stoppe, altså jeg fløj ned. Trapper forud. Hej guys, vi er nede af Myeongdong. Vi har lige vandret fra, hvad hedder torvet? Namsam. Hele vejen ned til Myeongdong. Det her, det er garlic bread. Med ost i mozzarella-ost. Kan vi lige få en taste test? Ja, det kan vi sagtens. Wow. God. Der er honning i, men det er fint nok. De har ret meget honning i deres mad. Taste test? Ja, taste. Jeg skal bare lige have alt det. Det er godt, ja. Hvidløg. Ja, meget hvidløg. Nej, det er tilpas. Vil du smage? Nej. Hvad skal du prøve? Fried chicken. Er der andet, du skal prøve her? Ja. Nej, det tør jeg ikke. Hvorfor? Sådan en kebab. Varmo. Men er det bare chips? Der er i hvert fald ikke kød i. Hvorfor er der kød i? Nada har bare købt noget, uden at sige noget til os. Jamen, altså, jeg kunne ikke stoppe jer. I var meget målrettet. Hvad der sødkartofler? Okay, nej tak. Det skal jeg ikke bede om. Okay, er det mig, der skal have dansetimer, eller er det Shirin? Nej. Nej. Du er 23 år, danser som en 80-årig. Jeg vil lade være med at dømme min alder. No. Det er ikke alderen, det er dansen. Nå ja. What's this? Octopus? Jeg er den eneste, der går tomhændet i dag. For nu. Kan du try the double cheese? Jeg tror ikke, der er dukbuki. Du skal lige spørge. Kan I se det her? Lige der. Det her, det er dukbuki. Thank you. Den er rigtig god. Den er faktisk sød. Altså min. Den ser så ud. 10 ud af 10. Jeg giver den 8 ud af 10. Det er nu, det er svært. Jeg skal bare have en. Nå, jeg har set dem der. Ej, det her er et godt Instagram-billede. Vent. Har du set det?
Det smager af creme brulee. Ah. Altså sådan vaniljeis, og så er der sådan marshmallow rundt. Nå, det giver god mening. Det er is der inde i. Nå. Ja. Nej, du kan også have fået det med matcha-is. Ej, lækkert. Og du sagde nej til det. Jeg valgte vanilje. Prøv at høre, vanilje det er alligevel lækkert. Man må gerne være lidt en basic bitch nu. Ja. Men den er rigtig god på smag. Den er faktisk virkelig godt. Guys, mere mad. Vi har været i Sydkorea i næsten 10 dage, og vi har faktisk ikke lavet nudler en eneste gang før i dag, er det ikke? Nej, det er rigtigt. Shadin har lige lavet en aften. Ja, Ja. der ødelagde jeg den. Hun ødelagde den. Der var lidt for meget vand, var det ikke sådan? Jo. Ja. Det var en suppe. Det var en suppe. Det her. Er det ikke? Ja. Åben her. Den er rigtig god, der fører de her. Ja. Nu kan vi desværre ikke hælde vandet ud, så det bliver lidt af en suppe, men... Det går nok. Smagmæssigt. Jeg sætter også alt i, så vidt jeg husker. Yes. Og hele posen, det var lige for, at I kan se. Posen er stadig helt fyldt. Jeg skal ikke have Altså, det er ikke okay. Nej, det er det fandme ikke. Men det er fint nok. Vi snakker ikke om det. Godmorgen. Det er sidste dag, og vi skal have vores sidste ice cup. Ice cup. Og vores sidste onigiri. Kunne jeg tage en eller to? Skal jeg tage en eller to? Jeg tager en nu. Så bare en sengost. Nå, det vil godt. Jeg tror også, jeg tager en blue cup. Det er der ikke mere. Jo, er det ikke det? Nå. Jeg tager det. Skal du også? Nej. Kom så, Nida. Are you ready to travel? 21 timer. 21 timer klar. Are you ready to travel? Jeg tror ikke, jeg har illustreret, hvordan man åbner en onigiri. Jeg har aldrig kunne finde ud af det i København, selvom jeg har købt den et par gange. Man piller den her af, så trækker man her. Hvad vil du have? Og så trækker man her. Og så kan man spise den her. Sidste omgang matcha på denne tur. Er det ikke ærgerligt? Meget vemodigt. Ærgerligt. Så er det selvfølgelig. Den skal bælles, den her, fordi... Nej, den skal ikke bælles, den skal nydes. Nej, fordi hvis jeg nyder den, så gør det mere ondt at sige farvel. Det var noget af en logik. Hvis jeg bare sådan gør det hurtigt, drikker, tænker, det var en god kop kaffe for i dag. Du river plasteret hurtigt af såret. Lige præcis, Musa. Ikke? Hun er uenig. Jeg kan ikke finde ud af at sige farvel. Jeg er ikke jinxen endnu, vel? Vi skal lige hjem. Jeg er i Olivion. Sarah har fundet mig op på en sag. Tak, jamen. Bare lidt snack. Tørrede frugter. Du skal vise alle de produkter, I er ved at købe. En time inden afrejse, har jeg lyst til at sige. Vi skal til mod toget eller på bussen nu. Og så står du med den her, der er på størrelse med dit hoved. Priorities. Ja. Den er som mig selv. Den er rigtig god. Der kan de her to også. Jeg håber, der er plads. Det er der ikke, men Nej, krydser fingre. vi er på mange kilo lige nu. Jeg må ærligt indrømme, en af de ting, der har været virkelig irriterende på den her tur, er, hvor meget det er, vi har skulle holde vores skrald. Der har været årsager til, at man ikke har kunne smide sit skrald. Men det er jo ikke ens betydende med, at det skal gå ud over os alle. Jeg spurgte inde i butikken faktisk, så sagde hun no, og så lavede hun bare X. Oh shit! Det betyder no-go. Og så fandt jeg en forkert udgang, gik ud af den, og så stod Betty og jeg på den ene og den anden side af butikken og prøvede at lede efter hinanden som to idioter. Den her butik, ikke? Det er det værste, okay? Vi har været her i, hvor mange dage? 9 dage. Subhanallah, hver dag ender vi med at komme herind. Altså, jeg kan godt lide den, men jeg synes også, det godt kan blive for meget. Det er for meget. Man får ægte damp. Men man skal virkelig ramme de rigtige tidspunkter. Vi skal ikke komme om aftenen, inden de lukker i en halv time, og hvor der er folk, de bare lige skal skynde sig at hente noget. Hvis I har været i Fields en weekend, og I synes, det er slemt, ikke? Prøv her. Sådan er det med hele Myeongdong. Folk skubber. Så er det hjem. Ærligt, der gik ikke 2 minutter fra den sidste optagelse. Så er det dine egne bukser. Nej! Og se lige i jorden. Ej, Og det er derfor, man skal have skraldespanden i et soul. Det er på grund af hende. Eller det var hende, der tabte den. undskyld, Roller. Hvem giver så øjne?
Jo. Langt om længe efter en masse rav, så er vi i bussen. Men Betty hun er her, og Shadin hun er her. De andre de kunne ikke komme med, fordi at, vi ikke havde penge åbenbart. Vi ved, at man engang kunne betale med kort, inden man skulle ind i det her, den her bus. Men det kan man åbenbart ikke mere. Så man skal enten have et fyldt rejsekort, eller så skal man have kontanter. Og det har vi bare ikke. Vi har ikke noget af det. Nej. Men i vores buskort virker det? Nej, jeg prøvede på det. Jeg har jo... Bro, du skal have 17.000 på den. Har du 17.000? Vi har ikke nok penge i det, fordi vi har lagt penge i bidder. Men nu sidder vi her, og pigerne, deres bus kørte efter et kvarter eller sådan noget. Deres bus kører lige om lidt, de har lige skrevet. Vi skal hjem. Vi skal hjem og tilbage til vores arbejderskole og alt muligt. Mig, Nat og jeg lander torsdag morgen kl. 8 og skal direkte på arbejde. Godt, det ikke er min skæbne, det der. Vi ses i lufthavnen. Olivier. Stop. Er det Olivier? Traumebutikken, mand. Jeg kan ikke komme over og spille matcha. Where are you from? Denmark. Denmark? Yeah. Copenhagen? Yeah. Copenhagen. We're also from Palestine. Oh yeah. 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 I like Palestine. You like Palestine? Vi får lige refundet vores taxes, og Betty hun er helt stresset. Lige nu så leder vi efter prayer room, og as you can tell, and as you can see, så er det lige her. Men er det Kan man bare ind i væggen? Hvad er det? You're here. Vi skal rundt om. Vi går ind i Baskin Robbins. Mad. Er 16:19. Vi har lige været forbi GS25 der bagved og få noget mad. Vi fandt ikke lige helt det ordentligt. Jeg fandt den her med egg fried rice. Prøv her, jeg vil rigtig gerne. Da jeg så den ved kassen, så vil jeg gerne prøve den. Prøv at tage en bid, lad os lige se, hvad der er i den. Imens skal jeg lige vise, hvad jeg har købt. Det her det er hot pepper tuna, fried tofu og tun og selvfølgelig en bananmælk. Jeg har ikke været den største fan af dem. Jeg har faktisk ikke drukket mange bananmælk. Vi har fået vores mad. Der er ikke meget turbulens. Der er rigtig meget turbulens, men ikke så meget som første fly på vej, eller andet fly på vej. Nu skal du ikke jinx. Nej, alhamdulillah. Og så er vi landet i Abu Dhabi. Det var en cirka 10 timers flyvetur, kan vi ikke bare sige det? Det var faktisk 10,5 sagde. Var det 10,5? Ja. Seriøst? Nu, ja, vi blev skældt ud, faktisk. Lang historie kort, så var der en, der var meget irriteret over, hvad det var. Ham fyren foran hende, som synes hun var lidt for højlydt. Det var hun faktisk overhovedet ikke, og jeg er helt objektiv her, ikke? Men om ikke så lang tid, cirka 2 timer, 1,5 time, så skal vi bort på andet og sidste fly. Forhåbentlig så sover vi på det fly. Skal vi flyde? Vi skal i Arabica. Vi ses i Arabica. One cold matcha latte. You want the side or bigger size? They're big. Big size, okay. And Can I have one drip coffee? thank you. Bare herinde. Gå igennem. Vi prøver at få plads midt i flyet. Helt min skygge, og det er din skygge. Vi er bare hinandens skygger. Tænkte, der er ikke nogen, der tager på ferie i Abu Dhabi. Så er vi kommet til Københavns Lufthavn efter en 19 timers flyvetur, delt op i 2 selvfølgelig. Det var det med hårdt. Ja, især efter vi har bestedet det der bjerg, så var spænger stadig ondt. Som vi gjorde i forgårs. Det er rigtigt, vi har brugt over 24 timer på at komme hjem. Ja, Det er virkelig en års. Men det hele værd. Fødselstur. det var det værd. Ja. Det var det værd. Velkommen til dansk jord. Thank you. Efter hvad er det lidt over 24 timer nu? Kom sammen med dig efter lidt over 24 Lidt timer. over 24 timer og næsten 20 timer i luften er vi endelig landet i København. Hvordan har I det med det? Vi har alle sammen sovet. Vi har alle sammen sovet. Men på andet fly til gengæld. Jeg fandt matcha i min lomme. Hvorfor? Jeg skulle tage limonade. Mig så købte den at være gået i Seoul, og jeg tror, jeg havde glemt det. Så nu har vi fundet det. Tilbage og hente. Så nu skal vi hjem og lave matcha. Kom sammen med dig.